Jeg har været nede og se en ørkenstenpikker, som har restet på stranden nede ved Blåvand. Det er 16. danske fund, så det er et rimelig godt hit at få med her på sådan et felttræf. Og det er samtidig en god art at få med, fordi det er en af dem, der er rimelig åbne, sidder åbent og viser sig fint frem, har karakteristiske kendetegn osv. Så det er sådan en ren nydelse frem for en eller anden, der hopper rundt ind i en busk, som den brune løvsanger, som også er en af naturens sjældenheder, der opholder sig op i mosen, den gør. Og den her, den er i hvert fald meget, meget forbrugervenlig. En god art at få med. Det er så 16 danske fund, og det er typisk, at de kommer sent om efteråret, med enkelte vinterfund også. Fugle, der kommer fra Centralasien formentligt, og som om efteråret spredes i alle mulige retninger. Dens konventionelle vinterkvarter, det ville være, at den skulle fra ynglepladserne i Centralasien ned i Mellemøsten og Nordøstafrika, men hvert år så sker der, at der spreder sig yngre fugle i alle mulige retninger. Formentlig en strategi for at få yngre fugle til at opdage nye steder, som ikke er udforsket i forvejen. Hvis så får held med det, så bringer de jo simpelthen den erfaring med sig tilbage og kan efterhånden opbygge nye vinterkvarterer. Det her, det er indtil videre den bedste jagttagelse. Og det er jo dels fordi, det er en sjælden fugl. Mange har gerne vil se den her. Samtidig så er den som sagt altså meget let at gå til. Man ser den godt. Og det er ikke, der opstår ikke de her episoder, som kan opstå i andre sammenhænge, hvor nogen går lidt for hårdt på en sjældenhed, som derved stresses. Og så tier stille eller ikke er til at se i mange timer. Den er fuldstændig ligeglad med mennesker. Den skal bare have føde, og folk står jo i hvert fald der, som vi så det nu her. De står bare stille og roligt og venter. Nogle står klar med kameraer, og nogle står ved kikkerter og teleskoper og venter på den. Så ved man på et eller andet tidspunkt, der kommer den ud, og så løber den sådan lidt tættere på. Den lader sig ikke skræmme simpelthen. Det kan være, at den flyver sydpå til Spanien eller til Afrika og finder et sted at overvintre dernede. Det kan også være, at den måske bliver heroppe, hvis der nu er masser af føde, og der ikke er koldt vejr, der tvinger den sydpå. Det kunne den også godt gøre. Det er lidt tidligt på sæsonen endnu, så mit bud er udenbart, at den vil trække videre og så finde et andet sted at overvintre. Men der har været overvintrende fugle i Skandinavien af ørkenstenpikkere. Både i Sverige og i Danmark har der kommet meget sene fund, som så har været der et stykke tid og familie har forsøgt at overvintre. Der har været en helt ungdomslejr herovre der, som forhåbentlig har fået set den også. Og det er jo fint, når de unge mennesker får de her oplevelser, hvor man kombinerer de almindelige fugle og lærer dem at kende sammen med nogle af de mere ualmindelige ting. Så har man sådan noget, som man mindes, som træffes mest specielle oplevelser. Det er fint.